Når du køber en elcykel, så er en af de ting, du efterhånden får stillet op som alternativ, det er, om du skal vælge en cykel med ramtræk. Altså, hvor trækket sker med sådan en gummikæde, vil du kalde det, og ikke en traditionel kæde som på den her cykel. Og hvad er egentlig fordelene ved sådan et ramtræk? For man kan sige, du står egentlig med et prisskilt, der måske er 3-4.000 højere for den cykel. Fordelen ved ramtrækket, det er, at du har meget mindre vedligehold. Der skal ikke smøres. Den her er faktisk 2 år gammel. Den er fuldstændig kørende. Ingen problemer. Skal ikke smøres med olie. Ingen rust. Og kører faktisk også mere lydløs. Kan dog godt nok finde på at pive en gang imellem, men det har de egentlig været rimelig gode til at fikse nede ved FriBike, hvor vi har service. Og man skal heller ikke stramme kæden, når den bliver slap, som vi ser på en almindelig kæde. En ulempe ved det her, det er, at det er dyre indkøb, som lige var inde på, og så når styre skift. Den skulle gerne holde ca. 30.000 km, siger de kloge. Men ramtræk er også kun et alternativ, hvis du overvejer indvendig gear, ligesom den her over. Den er så indvendig gear med almindelig kæde. Hvis du vil have udvendig gear, som på den her mountainbike som eksempel, så kan du ikke få ramtræk, for ramtræk kan ikke skifte gear, kan ikke skifte mellem de her tænder. Så altså, vi har i hvert fald været glade for den her elcykel med ramtræk. Men altså, er man indstillet på at bruge lidt penge på vedligehold og passe en kæde, så kan kæde jo også være et fint alternativ. Men det var nogle af fordele og ulemperne ved at vælge med ramtræk.